Jeg er altid frisk om morgenen. Nej! Jeg er altid klar til en ny dag. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lorte Christian, laver sjov med diverse YouTubere. Den første i studiet er Signe, som gerne vil ud med nogle facts. Jeg har undervist små kids i at danse. Du var den allerbedste, Signe! Jeg hader stort set alle fag, man har i skolen. Jeg hader, at man skal spilde tiden på at lære andengradsligninger i matematik. Jeg vil gerne være salgsassistent, så på hvilken plan kommer andengradsligninger lige til at hjælpe mig? Hvis jeg nu stod inde i en kunde, der siger, hvad koster den her PC? Skal jeg så udregne prisen med en andengradsligning bare for at pisse ham af, eller hvad? Jeg tror aldrig, jeg har lavet en vellykket kage. Ej, det er fandme også træls, når man har tynd skid. Nå, den slags kage, sorry. Jeg bliver altid mega hurtigt sulten. Det gør jeg også, Signe. Og det værste er, at jeg har så langt til køleskabet. Vi hopper videre til Brainers World. Har du nogle billeder fra da du var lille? Ja, I kan da godt lige få et enkelt billede af mig. Her er jeg for eksempel sat i en kasse. Prøv lige at se mig, mand. Mine forældre har sikkert tænkt, Christian, han er så nem at holde styr på. Han er så dum, at man bare kan sætte ham ned i en kasse, så render han ingen steder. Satan, stykke klaphat. Hvad så du tv, da du var lille? Jamen altså, jeg glæder mig til at se en helt speciel kanal hver dag. Altså, det var bare sådan, jeg var ved at dø, mand, ikke? Altså, det var tørtumlerkanalen. Og det er ikke engang løgn. Altså, min mor, hun tog mig nogle gange i at sidde foran tørtumleren og bare stiger på tøjet. Bare køre rundt i en cirkel. Hvad var dit yndlingslegetøj? Altså, som sagen er, så fik min søster altid mange flere gaver end mig. Jeg tror aldrig, min mor gav mig gaver, fordi jeg altid var pløjerfuld ved bordet. Prøv lige at se, hvor sur hun er. Prøv lige at se mig, der bare ligger flækket der ved bordet med de der ølflasker der. Hvad gjorde du af mærkelige ting, da du var lille? Okay, det er måske faktisk lidt mærkeligt. Da jeg var i Sverige på et tidspunkt på ferie med min familie, så valgte jeg at sidde på en trappe med en fiskestang og en sko for enden og fiskede efter gud ved hvad fanden. Den næste YouTuber er Madsen Gaming, som gerne vil ud med lidt frustration over nogle gamere, han ikke kan klare. Han der altid skal rage, når man spiller. Jeg hader også sådan nogen. Altså faktisk her i går, da jeg sad og... Her i går, da jeg gav mig GTA 5, der endte jeg i en gruppe med en flok russer, som var lidt irriteret over, at jeg valgte at gå alene om og dræbe dem helt her. Men jeg havde faktisk dræbt 10 af min modstanders hold, inden mit eget hold valgte at køre ned med en fucking bil, mand! Ja! Jeg hedder fandme dem, der bliver suge i spil, mand. Hvad andre gamer hedder du? Dem, som, hvor man kommer ind midt i den game, og så, så misbruger de bare mikrofonen. Fuldstændig. Jeg har igen en historie der. Jeg endte i en bane, hvor der var en hel flok russer, som kæftede ind i mikrofonen, lige indtil jeg råbte, hold kæft! Og så var der stille. Så ja, det er fandme træls med de der folk, der bare råber ind i mikrofonen der. Ja. Ugens oversete er Guldborg, som elsker at komme med fact-videoer. Cirka 13 mennesker dør hvert år på verdensplan af nedfaldende slik- og sodavandsautomater. Ja, det er sgu trist. Kæft, men jeg lyder som om jeg er pisse ligeglad. Men der kender jeg også en historie. Altså, min lille søster, nu håber jeg selvfølgelig ikke, hun ser med her. Eller faktisk, så ser hun aldrig min video, fordi hun vil ikke kendes ved mig, fordi jeg er YouTuber. Du tror bare, du kan gøre det bedre end mig, hva'? Men min lille søster, hun prøvede engang at stikke sin arm ind i de der maskiner, hvor man bruger sådan en klo til at vinde en bamse. Jeg går lige, jeg skal skære alting ud af pap, men det er så dumt, jeg fucking er, man. Men ja, hendes hånd, den sad så fast af ind i maskinen, så hun kunne ikke gå nogen steder. Flere facts, Guldborg. Eller skulle jeg sige flere guldkorn? Guldborgs guldkorn! Hold nu kæft. Skuespilleren, som spiller zombie af The Walking Dead, har alle sammen været inde på en zombieskole for at lære at gå og bevæge sig som zombie. Jeg behøver sgu da ikke at gå i skole for at lære sådan noget. Altså, jeg kan lære nogle tricks her, lige her nu. En glad zombie. Min far er hjemme. En sur smiley. En sur smiley. En sur zombie. Den der lyd der. En forvirret... Jeg var lige ved at sige smile igen. En forvirret zombie. Jeg lyder virkelig som en gris. En forelsket zombie. Ja, altså... Du skal nok skrue hen med den lyd der. Det var alt jeg havde for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, at I nød jeres ophold. Jeg håber specielt, at I nød videoen, og at det gav I godt grin. Og hvis det gjorde, så er I meget velkommen til at like videoen, dele den med en ven, kommentere videoen, hvad I synes, både positivt og negativt, og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. I er også velkommen til at følge min Instagram, hvor der kommer mange flere opdateringer fra mig. Ha' en fortsat god dag alle sammen, og tusind tak, fordi I så med. Hej alle sammen, og velkommen til Spørg RC. Jeg håber, det ikke sådan. Hvor går du? Hvad hedder du? Hvor gammel er du?